og velkommen til den her lille super simple video. Det handler kort og godt om, at på den programmering sidder de jo i Windows, og på Windows bruger vi XAMPP til at have vores lokale webserver, men for Mac-brugerne, hvis de skal have den mest aktuelle version, så kan XAMPP ikke bruges, fordi de versioner af Apache, PHP og MySQL og PHP-admin, der ligger i XAMPP til Mac, er håbløst forældet. Derfor findes der løsningen MAMP, som har temmelig nye versioner af det hele. Hvis I så gerne vil bruge de her konfigurationsfiler direkte fra den programmering, så skal vi lave en lille ændring i MAMP konfigurationsfiler, for at vi kan få lov at bruge MySQL-serveren uden password. For det første, skal vi have fra MAMPs FAQ under spørgsmål how can I change the password of the MySQL root user, der skal vi bruge den her kommando. Så den kopierer vi lige første omgang. Så åbner vi terminal. Og når vi åbner den, så skal vi have indsat den her fine lille kommando. Sådan her. Og under new password, der sletter vi password. Det er new password, det skal vi ikke bruge til noget. Så trykker vi på enter. Så skriver vi vores nuværende password. Jeg har ikke noget. Og så lader vi simpelthen, fordi jeg har ændret det. Og i new password skal vi simpelthen ikke skrive noget. Der trykker vi enter, og vi trykker enter igen. Sådan, så er password ændret. Men lige nu, der vil vi ikke kunne, hvis du lige har stillet MAMP og gør det her, så vil du ikke kunne komme ind i hverken selve localhost systemet eller ind i dine databaser, fordi vi ikke har ændret MAMPs konfigurationsfiler nu. Det skal vi lige have gjort. Så vi gør det, vi åbner programmer, så scroller vi ned til vi finder MAMP. Så åbner vi lige den i Finder for at være sikker på at have det fulde overblik. Som det første, så går vi ind i bin. Så går vi ind i MAMP. Så er der en fil, der hedder index.php. Den højre klikker vi på. Og så åbner vi den i vores editor. Nu bruger jeg bare en super simpel text wrangler her. Den kan få os alle steder. Og heroppe, så ser vi den her, som vi kender. MySQL Connect. Og så skal vi her have vores brugernavn root. Og her vil der så stå root med stor sandsynlighed. Det skal simpelthen bare slettes. Og filen skal gemmes. Nu har jeg allerede gjort det, så vi har ikke gemt den. Så nu kan vi komme ind og se localhosts MAMP side igen. Men vi mangler stadig redigere PHP-MyAdmin. Så vi går ind i PHP-MyAdmin-mappen under bin. Og højreklikker på config.inc.php. Og åbner lige ned med vores editor. Og her skal vi gøre to ting. For det første skal vi ned og finde de her auth-type, user og password. Og igen vil det password der står root. Og den sletter vi. Så har jeg fundet den her linje på nettet, som gør det muligt at arbejde med det uden password. Så vi sætter den her linje ind, $cfg, firkant parentes begynd, citationstegn, servers, citationstegn, firkant parentes begynd, og det samme med i firkant parentes, og med allow no password, lige med true. Det gør, at vi kan lave det nummer her. Det vil sige, når det er gjort, så gemmer vi igen, og så det næste, så går vi ind, og så er vi færdige her. Nu lukker vi den her ned. Så går vi ind i vores MAMP server her, vores kontrolpanel. Og det er vigtigt, at vi kan ikke ændre de her passwords til MySQL, medmindre serveren kører. Det vil sige, vi skal nu stoppe vores server. Således. Og starte den igen. Det tager lige et par sekunder. Således, nu kører vores server. Så det vi gør nu, det er, at vi skriver localhost /MAMP. Og så er vi inde, og vores PHP-MyAdmin skulle gerne virke. Det gør det også. PHP-MyAdmin virker.
Og vi har selvfølgelig sådan en lille advarsel hernede, fordi at vi kører uden password. Den kan man blot ignorere, fordi vi kører udelukkende test. Det jeg har gjort med min installation, det har ændret... lige prøve at stoppe serveren igen. Jeg har ændret min Apache port til port 80, for at slippe for at skrive kolon og så portnummer bagved. Det gør man under preferences, og så har vi her, der kan vi fortælle den, hvor vi vil have vores dokumenter liggende, hvis nu hellere har den til at ligge i www i stedet for, eller en helt anden mappe. Så er der noget POP version her, den skal man ikke pille så meget ved. Så er der portene her, Apache port og MySQL port. Vi kan så sætte den til standardportene, det er 80 og 3306, eller vi kan køre dem til MAMPs default porte. Og her er så de her startindstillinger. Vi kan få den til at starte med det samme, vi åbner programmet. Vi kan få den til at åbne den her localhost MAMP. Det var sådan set det, jeg ville vise i den her video. Jeg håber, du fik noget ud af den, og du glæder dig til at komme i gang med at arbejde med netprogrammeringsvideoer på din Mac med opdateret software.